giver mig en vældig, vældig stor sikkerhed og tryghed. Mm. Altså, jeg bruger den ret så meget. Det må jeg sige. Også fordi jeg plejer at rydde bordet og sætte på bordet, når det er tid. Og vaske op, når jeg skal vaske op. Grød og knive og sådan. Jeg synes jo, sådan en mælerstol, den gør en... Jamen, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Det giver en tryghed. Både for Kai Henning, som bruger den, og for mig, som er på sidelinjen. Fordi alle de gange, hvor der sådan, jeg har kunnet høre, der skete et eller andet. Hvad er der sket? Er han faldet? Eller nu? De lyde, jeg hører nu, det er den der summen af stolen, der hæver og sænker. Og det hele fungerer. Det er fedt. Han tager flere opgaver, og jeg har fået... Altså, der er mindre, at jeg skal være angst for. Der er en frihed i at kunne komme rundt med stolen her på vores små kvadratmeter, uden at skal binde energien i skrækken for at falde.